82. 96. Hvor meget er du? Fordi jeg havde noget i forvejen. Åh ja, hvordan fik du lige fat i så meget? Nu flygter slim simpelthen fra mig. Det er fordi, at snart vil blive mat. Nej, det har jeg jo lige været mat. Nej, ikke helt endnu. Helt endnu? Endnu? Bare vent lige med at sige. Hvad? Sikkert i over en time. Åh, der var meget sten der. Jeg har faktisk kunnet. Cirka en time og 40 minutter. Ja. Det er lang tid. Det er lang tid at tænke på, at der faktisk er nogen, der sidder og venter på os. Ja. Så sidder vi med sammen. Ja. De har bare slået deres mikrofon fra. Jeg vil også gerne prøve at spørge dem, om de lige hurtigt kunne. Okay. Mathias og Mads, hvis I stadig er i opkaldet, så prøv lige at sige noget til YouTube. Hej. Ja. Okay, der kommer. Det er en af vores gode venner. Okay, det gider jeg heller ikke mere. Ja. Det har jeg godt. Og nu har jeg så 100. Det er sjovt, man løfter armene. Hvordan ved man, når det bliver blut nu? Jeg hopper lige over nu. Jeg hopper lige over en slim. Og slim hopper over mig. Nej, det gør den. Det står der. The blood moon is rise. Bliver det blå måne i dag, eller? Blodmåne. Ja, hvornår bliver det? Det er random. Ikke blå, blod. Kan det godt nå at blive blå måne i aften eller? Jamen det lyder som om du siger blue. Blodmåne. Det er fordi det bliver så blåt, jeg synes bare det kommer helt vildt. Nej, den bliver blod. Faktisk lille. Åh, violet. Nej, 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 der kommer det. Det er der fløj en fugl ind til hus. Seriøst? Ja. Nu vil jeg prøve at lave en af de der pink baser, som ligner noget klamt. Ja, det har jeg. Hvor gør man det? Hvornår? Hvor en laver hun? Nå, der! Jeg har fundet en. Det har jeg. Lav pile. Jeg vil stille en af de der. Ja, jeg har lavet. Jeg har lavet en. Der er kun 28 stykker sten. Den skal stå i mit dag. Du går bare rundt med den. Jeg går bare rundt med den. Nå ja, jeg skal stille den der pink vase. Sådan lidt klamme. Ej, jeg kan ikke engang stille den pink vase. Sådan der. Det ser da flot ud. Helt ærligt. Jeg kan godt lide min stil. Nå, nu stille jeg den. Må jeg se? Nej, ikke om det er dig! Det er du har sat en tisse mand i mit hus! Gå væk med det! Den stiller man! Du kan gå bare kun sætte dem på dem her indtil videre. Der er du kun sat dem på min. Se, jeg husker du at holde lidt over jorden. Stå på platform. Nå, så lidt over jorden. Jeg satte den forkert.
mega dum ud, den. Det jeg brugte min bror så stille, og så kiggede ned under den der zombie der. Frem og tilbage. Nej, nu er den øje på en eller anden, nu er den lidt. Den er på øjet på guiden. Guiden står bare kigget. Nu gør det ikke. Den ser rimelig åndssvagt. Jeg tror, den har fået øje på mig. Ja, nej, nu går den over til det. Jeg håber, nu vil den gøre den. Nu vil den gøre den. Ja. Åh, ja. Hvorfor jeg ikke har fået det? Det er fordi, vi ikke har nok. Hey, Thea, hvor meget iron har du tilbage? Der var meget sjovt. Hvorfor? Ej, nu kan I godt lige samle alt lige meget. Hvorfor, Bastian? Nej, nej, gør ikke! Glem det, du gør! Nej, jeg gjorde ikke. Okay. Ja, men Magnus skal have det. Fordi det lovede du mig. Du fik nemlig du fik 4 af mig. Fik du det? Ja, jeg skal nok lave det til ham. Bare luk det ind. Så løb. Thea, der er lidt mørkt inde i dit ene rum. Ja, jeg er sådan plantet. Wow, der er mørkt. Og du har godt nok mange planter. Okay, hvor mange mønter har I? Penge. Jeg har... Årh, jeg har nok mistet... Men det er fælles penge. Det var bare altså. Mm-hmm. Ja, du skal sætte dem ind i banken. Ja. Kan vi få åbnet en kasse til den dame, jeg så lang tid op og... Du har altså også en skraldespand på dig. Nej, nej, nej! Jo, nej, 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 du har en skraldespand. Man har altid en skraldespand. Hold op, Guy. Nu den her gang, du har det Guy, der åbner dig. Guy? Ja. Jeg tror, vi skal snakke med ham. Ja, det tror jeg. Hvorfor skader du så lidt, Magnus? Det er fordi, jeg har det her åndssvagt stikkesvær. Det var helt rødt. Ved min skærm er det helt rødt. Hvorfor går den i stykker? Ah! Guy, du gør det. Du gør det, Guy. Guy. Han gjorde det. Nej. Guy. Du bliver derude. Lad Guy blive derude lidt. Nej, lad Guy blive derude. Man kommer tilbage. Nej, for så har vi ikke nogen til at vise, hvordan man crafter ting. Guy, du har... Guy, lukkede ikke døren. Guy, sæt dig ned. Tak, Guy. Nu må du snart til at lade være med at åbne. Og... Nej, Guy, du skal ikke vende mig ryggen til. Nej, Guy. Jamen, det kan jeg ikke gøre for. Han har en anden talebob. Nej, Guy. Hold op med at vende ryggen til mig. Guy, lad være med at åbne. Guy. Guy, lad være med at åbne. Nej. Guy, lad være med at åbne døren og lukke igen, fordi vi gider altså ikke alt det der med, hvor vi skal rende frem og tilbage og åbne din dør. Fordi vi gider, Guy, gå lige over i orden. Nej, Guy! Guy, jeg er ikke færdig med at snakke med dig. Nej, Guy! Guy! Du skal snakke med mig stadigvæk. Hold nu op, Guy, bare fordi jeg... Guy, hold nu op, jeg slår dig ihjel næste gang, du gør det der. Jeres forhold er ved at gå i Guy, gå. Og dig. Gå med dig, Guy. Nej, lad øjet komme ind og slå ham der, Guy, den ihjel.
Sådan der. Jeg kommer aldrig tilbage. Nej! Så. Lad aldrig guide komme tilbage. Han kan selv åbne døren. Her er vores så. Nej. Den går ikke. Har guide, hvad så? Hvad vil du nu gøre? Du er seriøst ikke rigtig klog. Så hjem, vil du have 111 stone wall? Whee! Guide, jeg var med det samme igen og igen. Okay, så her. Forholdsproblem. Jeg skal altså snakke med guide. Jamen, hvad skal du snakke med ham om? Har I hjemmelig? Nej, vær! Nej, guide! Guide, gå med dig ikke! Nej, zombie. Nej, det skal han ikke. Jo, han skal gå væk fra ham. Skal lave sække. Gå væk fra ham nu. Gå væk fra ham nu. Bastian, gå væk fra ham nu. Jeg er væk. Gå for en gang. Hvor er han henne? Nå. Der var han. Vent han. Gå tilbage. Nej, bare hop op. Hop over den. Guide, jeg redder dig! Du må ikke redde. Nej, altså, går guide. Guide. Du lukker mig ud. Guide, du går ikke svært nu. Guide. Hold dig ud. Du går ud. Jeg har hjertet. Nå. Guide. Okay, nu må du snart til at lade være med at gå frem og tilbage og åbne og lukke de døre.